Men det er lige meget. Ej, lad nu være med at prøve at lave loops og alt muligt i den der, ikke? Ej, men jeg kan... Det ligner bare noget, der ender galt, det der. Nej. Rasmus, lad nu være for fanden. Ja, du er de penge. Du er så dum, mand. Det gør det, ej. Du er så dum, mand. Ej. Ej, det er dumt. Ej, det kan jeg godt sige nu. Ja. 4 millioner. Lige ud i lukkommet. Nej. Hvorfor tror du også, du kan lægge... Ah, man altså.